Jeg tror, vi skal være meget varsomme med at gå og vente på, at folk selv ændrer vaner. Prøv at se, vi har talt om kød, bare for at tage den. I 15 år har vi snakket om kød, og folk spiser stadig kød. They don't care. De vil have kød. Ikke? Så vi skal være meget varsomme, tror jeg, med at gå og tro, at vi kan ændre forbrugerne. Hvor sort ser du på det? Jeg ser meget sort på det. På CPR-nummeradfærd, der er jeg kulsort. På lovgivning og så videre, der er jeg semi-grå, kan man sige. Men giv mig et eksempel på et lille eksperiment, jeg lavede til en konference. Det er meget enkelt med en konference, hvor der kom 500 mennesker. Og så en uge inden konferencen, så sendte vi en mail til 250 af dem, hvor der stod: hej, vi glæder os til at se om en uge. I skal bare vide, frokosten, det er en normal frokost, der er kød i den. Hvis du gerne vil have en vegetarløsning, så klik lige på den her knap, så får du en vegetarløsning. I det her setup, der bliver 93% for kød i deres frokost. Den anden gruppe, der vendte vi defaulten rundt, så sagde vi vil bare lige sige, at det er en vegetarfrokost. Hvis du er okay med det, skal du ikke gøre noget. Hvis du gerne vil have kød, så skal du trykke på knappen. I det her tilfælde bliver 78% vegetar. Og det fortæller os, det er, at de standardindstillinger, der ligger ved folks valg, betyder ekstremt meget. Fordi de fleste mennesker vågner ikke om morgenen og siger, nu vil jeg være vegetar. De fleste mennesker vågner om morgenen og siger, jeg vil igennem mit liv med så lav kognitiv formåen som muligt, fordi jeg skal hente børn og lave aftensmad, og jeg skal nå at skændes, og jeg skal slå græsset derhjemme osv. Så i stedet for at overvise folk mentalt, kognitivt, rationelt, så skal vi kigge meget mere på de systemer, der er, så folk stille og roligt bliver gelejtet ud i nogle kasser, men har mulighed for at vælge, hvis de ikke har lyst. Og standardindstillinger, den er god. Tag noget mad. Ja.